og formiddag alle sammen. Først og fremmest vil jeg gøre en lykønske jer alle sammen med det nye campus Roskilde. Et stort tillykke med de mange muligheder, det vil give for at udfolde jer i et enestående uddannelsesmiljø. Med campus Roskilde samles 5 professionsbacheloruddannelser under et tag. Her får 3.000 studerende og 150 undervisere og medarbejdere rige muligheder for et dynamisk og tværfagligt samarbejde. Ved at møde hinanden på campus kan I inspirere, erfaringsudveksle og lære hinanden til gavn for jeres faglige virke og vores samfund. De nye smukke rammer er skabt med den måde, at give mulighed for faglig vækst, men også for udvikling af det menneskelige sammenstilling, som er så vigtigt, særligt i de 5 professioner, som det uddannes til her på campus. Lærer, sygeplejersker, socialrådgiver, pædagog og fysioterapeut. Disse fag har en specifik faglig identitet. De fører til en genkendelig profession, hvor man kan blive mødt af andre mennesker som fagpersoner. Med tillid og anerkendelse. I vil blive mødt af andre mennesker, som nu ligger deres liv, krop og børn i jeres hænder. Gennem sit faglige virke får man tilladt en autoritet af andre. Det giver muligheder. Muligheder for at påvirke den verden, vi lever i, påvirke og bidrage til at udvikle og hjælpe andre mennesker med sin faglige indsigt og sin kompetence. Men det giver også forpligtelser. Hver dag bliver lærer, pædagoger, socialrådgiver, sygeplejersker og fysioterapeuter mødt med krav og forventninger fra mange sider. Med krav og forventninger følger ansvar. Et ansvar for, at eleverne i skolen lærer det, de skal. At børn udvikler sig. Et ansvar for, at andre mennesker får relevant og ordentlig pleje og behandling. Det er vigtige poster, I kommer til at besidde. Det er essentielt for vores samfund og har stor bevågenhed. Men man skal ikke glemme, at bagved de professionelle findes jeres personlige identitet. Det er vigtigt at bære både den faglige identitet med stolthed og kompetence, og samtidig bevare og gøre god brug af jeres egen personlighed og livs erfaringer. Jeg er glad for at kunne være med til indvielse af den nye campus Roskilde, som med sine tidssvarende fysiske og teknologiske rammer giver et fleksibelt, dynamisk og tværfagligt studiemiljø. Må disse flotte rammer være med til at skabe engagement, inspiration og glæde i jeres faglige og sociale studieliv. Endnu en gang tillykke til alle. Og med disse år erklærer jeg University College Sjælland, Campus Roskilde, for officielt indviet. Foråret valgte at gå ind og kigge lidt på det der med vægten. Hvad gjorde, at du tog den beslutning? Jamen, det var dem op på avisen. Der synes jeg, de skulle have en forsøgskanin. Så synes de, jeg var lidt overvægtig. Så synes de, om jeg ikke kunne prøve at tabe mig, og det ville jeg gerne. Så gik jeg med til, at jeg ville lave sådan en artikelserie. Og det har været positivt. Det har været dejligt. Hvordan fandt du frem til, at du gerne ville være sammen med Dorte om det her projekt? Jamen, det var noget, avisen havde fundet ud af. Ja. Så. Men inden du gjorde det... Ja. Men inden du gjorde det, hvad var det så for problemer, du især fokuserede på?
Jeg tænkte på med blodtryk og sådan noget. Hvad havde du? Ja, det var min... Altså, man kan se, min sukkersyge, den er blevet meget bedre talmæssigt, efter jeg har tabt mig. Og det har meget at sige med vægten. Så derfor valgte jeg at ville gå ned i vægt, så jeg ikke skulle tage så meget medicin. Og jeg har gået meget ned i medicin. Okay. Og hvad med blodtrykket? Det er også blevet pænt. Har du da også fået ændret din medicin? Ja, det har jeg faktisk. Det har jeg faktisk. Jeg har fået mindre medicin. Så det er kun positivt. Hvad siger lægen om din succes? Jamen, hun synes, det er godt. Hun siger bare, at jeg skal kløre på. Og jeg går ned på i Køge med min sukkersyge, og de er også vældig tilfredse med det. Nu laver jeg jo ikke mad, så det er jo sær Mona, det kommer ind på. Og der har jeg været glad for den mad, hun har begyndt at lave. Ja. Altså salat, det kan du jo spise uanede mængder af, uden at der sker noget med det. Ja. Og det er dejligt, så føler man sig mæt. Det er portionerne, det er jo lige så meget i øjnene, ikke? Skal vi forstå det på den måde, at altså det der med ændringerne, små ændringer, ja, og ikke for mange nye ting, er det noget af det, I synes har været godt? Ja. Der skal sådan set så lidt til, synes jeg, for at lave ændringerne, ikke? Og for det godt. Så. Hvordan mener du, der skal lidt til? Du kan ikke sådan lige sætte et par ord på det, fordi det er jo vigtigt. Jamen, det er kostændring, og så er det også spiritus, det fedder også mig. Der skal man også passe på. Men det er nogle ændringer, man... Altså, det er noget, man godt kan undvære. Man behøver det ikke. Altså, min morgenmad og min frokost, det har været det samme under hele forløbet. Og der er ikke... Det er kun aftensmaden, jeg har ændret. Og så, hvad man skal sige, det lyder så hårdt, men spiritus for brudet, ikke? Ja. Super light i stedet for en øl. Ja. Har der været perioder, hvor du synes, det har været svært at holde? Ej, det vil jeg ikke sige. Det vil jeg ikke sige, det har været svært, men altså, jeg har været sulten mange gange til aften. Det må jeg sige, og glæder mig til min aftensmåltid, ikke? Ja. Det er hovedpunktet på dagen. Ja. Og det er jo det, der altid har været, og så har jeg bare spist for meget, ikke? Ja. Nu sidder vi måske lidt længere over maden og nyder den, ikke? Mm-hmm. Jeg har lovet Mona at holde den. Så. Men føler du så også, du har fået det bedre, sådan rent helbredelsesmæssigt? Ja, for sådan der. Ja. Ja. Jeg er ikke så træt mere. Jeg er også mere oplagt og sådan. Jo, det er bare at kløre på. Ja. Og det er ikke svært. Hver succes står en kvinde, og i Erlings tilfælde er det jo dig, Mona. Og det har han heller ikke lagt skjul på, fordi du har været ham en fantastisk støtte. Og ikke mindst er det jo dig, der har lavet maden. Og hans støtten har gået i, at han har formået at tabe disse her cirka 13 kilo. Og derfor synes jeg, at jeg godt lige vil snakke lidt med dig også. Og jeg vil godt starte med at spørge, hvordan har du sådan oplevet Erlings skavanker, inden han begyndte at, skal vi sige, at søge hjælp, dels hos lægen og dels hos Dorte? Han blev hurtigt forpustet og sov meget, men det var også på grund af sin sukkersyge. Så, men altså, jeg kan jo heller ikke sådan helt klandre ham, fordi han har jo det job, han har, og han kommer jo samtidig sent hjem om aftenen. Så vi sprang jo over en gang imellem, hvor gade det var lavest med at få noget mad. Så det var sådan set lige så meget min skyld, at han begyndte igen at tage lidt på, ikke? Men nu her, vil jeg sige, det var virkelig godt. Og hans kondi blev bedre, og hans, det hele, det vil jeg sige, det er blevet så perfekt nu.
Hvor meget skulle I så ændre på jeres kost? Ah, vi har ændret en del. Ja. Det har vi altså. Men som Dorte også sagde, der skal også være plads til lidt fristelser en gang imellem. Men hun fik jo at se, da vi havde været på ferie i 14 dage, at han faktisk havde tabt sig. Så det var ikke noget med at gå ud og spise om aftenen på ferien. Det var, vi selv laver mad. Hvad med middagsmaden? Er der sket store ændringer der? Ja, vi griller meget, så det er tørstegt, det vi får. Og så med grønt salat. Ikke noget med desserter eller noget som helst. Eller hvidt brød, for eksempel. Det får vi faktisk heller aldrig. Har det været svært at lave de her ændringer med kosten? Jeg troede det, at det ville have været svært. Men det er det faktisk ikke. Jeg vil sige, det er næsten nemmere, end at stå og skal lave et andet måltid klar. Hvordan nemmere? Jamen altså, selvfølgelig det kræver noget mere, ved det er, at vi skal have så meget forskellige med salater. Ja. Det kræver noget mere og remedier og sådan noget med produkter, hvad vi skal have, ikke? Ja. End gang kartofler. Ja. Men altså, det er en fornøjelse sådan set at lave det, fordi det er fantasien, at man skal bruge for at få det til at smage godt. Ja. Vil du vurdere, at det er en kost, hele familien med lethed kan leve efter? Ja, det bliver det. Det er det. Hvordan har du det, efter I har været igennem disse her ændringer? Ja, vi har det rigtig godt. Næsten bedre, vil jeg sige. Det har vi altså. Hvad kan dit råd være sådan generelt? Fordi det er jo en kendsgerning, at der er flere, der godt burde fokusere lidt på kiloene. Hvad vil du sige om det at lave en kostændring? Gå i gang. Og brug fantasien. Fordi det er faktisk kun den, der sætter og stopper for det, hvis ikke man har den. Man skal tage faktisk, hvad man selv synes, man kan lide. Og nu har vi jo været i sommerperiode der, ikke? Der har været meget dejligt frugt, man har kunne komme i salaterne. Ja. Meloner, vandmeloner blandt andet, jordbær, skovbær og blåbær og sådan noget, det smager jo pragtfuldt. Så du vurderer ikke, det er nogen problemer, det er bare et spørgsmål. Nej. Om at komme i gang? Ja, og så her om vinteren, jamen så er der de gode appelsiner. Så det er kun at komme i gang. Dorte Bjerre, du har været med i projektet, hvor fotograf Erling Petersen har tabt sig. Hvad er det, du hjælper ham med? Jamen, jeg har jo hjulpet Erling med at komme ned i vægt og opnå et bedre blodsukker og et flottere blodtryk og kolesteroltal. Og det har jeg gjort ved at gå ind og snakke med ham om, hvordan spiser du i hverdagen, hvor meget spiser du, og hvordan er din motion, og i det hele taget kigge på hele hans hverdag, og hvilke muligheder han har for at lave nogle ændringer. Og så har vi jo sammen fundet frem til, jamen, hvor kan du lave nogle ændringer, som er realistiske for dig? Og så er det der, vi er startet, og så har vi jo hen ad vejen, hvad kan man sige, lavet nogle flere ændringer og bygget noget mere på. Kan du kort sige, hvordan har vejledningsforløbet sådan været? Erling kommer her og siger, jeg vil gerne tabe mig. Ja, altså den første gang, der bruger vi jo cirka en time på at gennemgå kosten og hele Erlings hverdag. Og så går han jo hjem med de her forslag, som vi er nået frem til, og så laver vi noget opfyldning. Sådan cirka en gang om måneden. Og opfølgningen, den er rigtig, rigtig vigtig. Dels bliver man varet, det er en del af det, men det er også vigtigt at gå ind og kigge på, jamen, hvad er det for ændringer, jeg har lavet for at opnå det her resultat? Og hvad er det næste skridt, jeg kan tage for at komme yderligere ned i vægt? På den måde får man sådan en viden og en bevidsthed om, jamen, hvad er det, der skal til?
Marianne Dokkedal, du har indgået et samarbejde med Jan og Henrik her i Garderi Laver. Hvordan er det kommet i stand? Det kom i stand på den måde, at jeg havde læst i avisen, at de skulle flytte. Og en dag, hvor jeg havde kaffemaskinen varm og kørte ud til et firmaarrangement, så så jeg, at døren allerede stod åben hernede. Og gik ind og spurgte, om de var interesseret i et samarbejde. Og egentlig i første omgang tænkte jeg på åbningsfesten eller til faniseringer. Men de havde netop lige snakket om, at de godt kunne tænke sig at have noget til at servicere deres kunder eller deres brugere eller borgere, eller hvad vi skal kalde dem, der kommer og kigger på kunst. Så det var rette tid og sted, jeg simpelthen indfandt mig. Nu siger du, du var på vej ud med din kaffemaskine. Er det sådan et job, du har bredt? Altså, jeg startede i foråret her med at indrette den her bil og køre ud til at servicere firmaer, der gerne ville have en event eller forkæle deres medarbejdere. Så det var egentlig udgangspunktet i første omgang, det var, at jeg skulle køre rundt fra sted til sted. Og jeg har også stadig nogle aftaler med firmaer, hvor jeg skulle ud og forkæle deres medarbejdere eller gøre opmærksom på deres produkt her i efteråret. Men nu er det jo blevet ret fast, at jeg står her. Og det er jo ud fra, at vi gerne vil have samarbejde i gang, som at jeg er deres huscafé her på gasværkspladsen. Ja. Hvordan indretter man sådan en vogn? Jamen, den er jo indrettet sådan egentlig ret fleksibelt. Jeg har indrettet den med nogle reoler, hvor der er kasser i til kopper og tallerkener. Og så har jeg nogle køleskabe til de kolde varer. Og så har jeg jo investeret i en meget stor kaffemaskine, som I nok kan se. En rigtig espresso-maskine, så den kan lave alle de her moderne slags kaffer. Espresso og latte og så videre, ikke? Og så har jeg jo lidt tilbehør til, men alt er bygget op sådan, at det kan pakkes ned og køres væk. Ja. Så jeg kan lukke klappen her og køre ud, hvorhen det skal være. Kaffemaskinen kører både på el og på gas, og det er også, der er sådan noget, der klarer strømmen til køleskabene. Og alt kan ryddes ned, så det ikke rasler væk eller ned og smadrer, når jeg kører. Hvad med vand? Det har jeg i dunke. Både den til kaffemaskinen, men også det til, jeg selv kan bruge til at vaske hænder og skylle ting af i. Hvad serverer du ellers? Så har jeg noget kage, jeg har noget is, jeg har nogle kolde saft og isteer. Og så har jeg nogle meget lækre fyldte chokolader og nogle småkager. Ved særlige lejligheder kan jeg også servere sandwich og en lidt anretning, lidt tapas eller et eller andet i den genre. Det har jeg blandt andet gjort en gang, hvor der har skulle være en større gruppe inde på galleriet, som kom og gerne ville have noget aftensmad, inden de skulle høre om galleriet. Det er noget, du kan stå og lave her? Ja. Det er noget, jeg gør klar, inden jeg åbner, og så er det pakket i køleskabet. Der er vel også nogle regler, du ligesom skal overholde? Absolut. Jeg har en fødevarestyrelse godkendelse til at lave, altså montere, kan man sige, eller smøre sandwich her på stedet og sælge samme dag. Og ligesådan så er der også noget omkring håndtering af mælk og sådan noget. Jeg skal have et fødevarecertifikat. Alt det er på plads. Ja. Hvordan er ideen opstået med at have sådan en kørende kaffevogn? Den er opstået sidste år, da jeg sad på et lille torv i Frankrig og drak min kaffe. Og der kunne sådan noget lade sig gøre, hvor at der kom sådan et marked til byen hver dag, hvor der var vogne, der solgte alt muligt forskelligt. Den ene solgte oliven, den anden solgte vin, den tredje solgte flyt og en fjerde færdigretter. Så tænkte jeg, nu sidder jeg her og drikker min kaffe. Ja, hvorfor ikke have en mobil café? Og sådan opstod ideen sådan set. Og det er startet godt? Det startede rigtig godt. Altså, det er jo et fantastisk sted at stå her. Jeg står mellem byen og havnen, og der kommer rigtig mange turister på havnen
her, og jeg har stået her nu i 2 sommermåneder, hvor der er mange turister, men også hvor der er mange af Roskildeborgerne. Roskildeborgerne bruger jo rigtig meget deres havn til at gå tur og løbe og kigge, hvad der foregår. Så jeg har en sådan stille og rolig støtstigende omsætning her. Hvornår er der åben? Der er åben i samme tidsrum som galleriet, 11-17 på hverdage og 11-16 i weekenderne. Og så er der lukket om mandagen. Til gengæld så har der været aftenåben hele sommeren, tirsdag og torsdag. Torsdag er der klassiske biler, der mødes her på havnen, og de er jo vældig begejstrede for sådan en kaffevogn her. Så der har jeg haft rigtig, rigtig travlt. Og lige sådan så holdt både galleriet og jeg åben, da der var koncerter i parken om tirsdagen i juli. Ja, men jeg vil gerne sige dig tak, fordi du er medvirker. Held og lykke med det. Velbekomme. Tak. Håber kaffen var god. Det var den. Tidligere har vi hørt om cykelholdet Roskilde Paris, og de havde til mål at cykle til Paris for at opleve Tour de France. Nu er holdet tilbage her i Roskilde, og vi har sat dem stævne for at høre om det enestående projekt, hvor en gruppe 40+ havde besluttet at tage de 1250 km på cykel. De gjorde det i regn, rusk, bakker og brosten. Godt gået, og tillykke med det. Vi skal i dag møde 3 af personerne, og det er Stig Broby her fra Store Valby, der var teamchef, og Henne Wibholm, der var idémanden og koordinator og sekretærchef for foretagende, og Eva Lønnerup, der også deltog i løbet. Men først vil jeg godt starte med at spørge dig, Stig Broby. Hvordan oplevede I det, da I stod der i Paris og skulle til at cykle op ad Champs-Élysées? Det er stort. Det er sådan et stolt øjeblik, hvor man siger, at de der 70 dejlige mennesker, de gjorde det. Og man står med en følelse af, at vi ved, de har haft en oplevelse. Vi ved, de har kæmpet. Flere har måske ordentligt været i tvivl om, de overhovedet kunne. Men det at nå til et mål, man har sat sig, det er stort. At være vidne til at se de der friske, glade mennesker komme ind, det var stort. Og så cyklede de ellers deroppe af? Ja, vi var nødt til lige at markere. Der var jo en fantastisk festlig tone på holdet. Så vi var nødt til, når vi nu stod på Concordepladsen, at trække nogle flasker champagne op af køletasken og lige festligholde og ønske hinanden tillykke med turen. Og der var der flere, der stod med sådan en klump i halsen og en lille tårer i øjet og sagde, det var altså interessant det her, at ønske hinanden tillykke med. Ja, nu havde de gjort det, og det var så toppen af den oplevelse man og udfordring, man havde givet sig selv. Og så derfra, så tog man så turen op af Champs-Élysées og kørte op til hotellet, som var i den modsatte ende af Champs-Élysées. Det var lige så smukt syn, og jeg tror, for rytterne var det en kæmpe oplevelse at få lov at cykle op af Champs-Élysées med Roskildebanner, højt hævet og Dannebrog. Så det var flot. Ja. Jamen, du var jo ikke selv på cykel. Du havde jo virkelig en opgave, fordi du var teamchef for den. Og det vil sige, at du har været med helt fra beslutningen blev taget. Og jeg vil godt lige høre, hvordan var det at holde styr på 70 cyklister? Nemmere end jeg havde forventet, det vil jeg godt sige. Og det var det, fordi det viser sig, at det koncept, vi har skruet sammen med, at nogen cykler 50 km, nogen cykler 100 og nogen cykler hele vejen. Det viser sig jo, at du pludselig får sat et hold sammen, som repræsenterer en mangfoldighed. Både af folk, som er i rigtig, rigtig god cykelform, og som er det tætteste, du kommer på et rigtigt cykelhold. Og så er der motionisterne, som bare har lyst til at udfordre sig selv. Og den der mangfoldighed, den gør, at der sker et eller andet mærkeligt med sådan et hold. Så jeg vil sige, at opgaven var både taknemmelig, og så var den stærkt motiverende. Ja. Da I nu sad her netop også på den terrasse og besluttede, at nu ville I prøve det der, hvordan havde du det da? Altså, jeg er nok lidt sådan som type, når jeg sætter mig noget for, så skal jeg nok få det gennemført. Det startede nok lidt sådan i spøg, ikke? Hvor vi snakker om, at vi skal ned og se Tour de France. Og så siger jeg til Henny, men så skal vi køre på cykel. Ja, det skal vi, siger Henny. Og så blev hendes mand sådan lidt tavs, og min kone blev endnu mere tavs, ikke? Men vi holdt fast i ideen, og næste dag så siger jeg ind til Henny, så sagde Henny, jeg mener, at vi skal cykle ned. Ah, det kan vi ikke, og min kone sagde, det går ikke, og Erik, han sagde også, det går aldrig. Og alene det der, at det aldrig går, det er jo sådan set motiverende nok til at sige, så skal man nok få det til. Og det gjorde vi. Så både Erik, Hennys mand, Henny og min kone cyklede til Paris, de gjorde det. Så det var det at gøre fra tanke til virkelighed, det er sjovt. Ja.
Men det var jo ikke bare lige. Da I så skulle til at planlægge det her, kan du sådan ligesom fortælle lidt om det? Ja, man kan sige, hvis man ved det, man ved i dag, så har man aldrig gjort det. Men det er jo i virkeligheden det, at der sker ting, det er, når man tager nogle initiativer på noget, man ikke ved noget om, så er det en udfordring både at være med til, og det er motiverende at udvikle og få det til at fungere. Og når vi står med det bagefter, så kan vi sige, at alt det, vi egentlig havde tænkt igennem, det, vi havde planlagt, det, vi havde forberedt, det gik faktisk, som vi havde forventet. Der er stadigvæk plads til forbedringer, men det kan vise sig, at en god forberedelse, det er det halve arbejde. Så jeg føler, at vi har fået som fortjent. Det gik, som vi havde drømt om. Ja. Men da I så havde besluttet, at I ville gøre det der, så blev det annonceret, og så begyndte folk at melde sig til? Nej, det blev ikke annonceret. Det startede egentlig med, at vi sagde til hinanden, kan vi blive 20, så kan det godt, så kan vi godt lave et hyggeligt hold. Sådan. Og så tog det pludselig fart, hvor vi sagde, at vi kunne også godt tænke os at arbejde for en god sagstjeneste, de glade børn, som ligesom blev den overordnede paraply for aktiviteten. Og så sad vi og hinanden dybt i øjnene. Vi var sådan fire, som satte os ned i en arbejdsgruppe. Og så sagde vi, hvor mange kan vi hver især skaffe? Kan vi skaffe 5 personer hver især til næste gang, vi mødes? Og det gav vi hinanden som lektier. Det var, at vi skal til næste gang, vi mødes, så skal vi hver komme med 5 personer. Så har vi de 20. Men allerede det viste sig jo, at der var jo allerede der var jo 50-60 mennesker allerede på det tidspunkt. Så vi sagde, at det her det er vi nødt til at tage meget mere alvorligt, fordi det er ved at tage magten fra os. Og så sagde vi, okay, 50 mere vil vi ikke have med. Og så havde vi møde med de 50 og fortalt, hvad der var baggrunden for, at vi kunne ikke styre det logistikmæssigt. For det er jo både det at få transporteret folk, finde hoteller, tage ansvaret for cykler osv., så vi mente 50. Men det strømmede jo ind med folk, der sagde, hvis nu jeg kan stille en bil til rådighed, hvis nu jeg selv kan finde ud af at komme hjem, kan vi så ikke godt finde ud af. Og det endte så med, at vi blev et team på omkring 70. Og det vil sige, at målsætningen for næste år, den hedder 100. Det må jeg sige. Da I så skulle til at planlægge selve cykelturen, fordi det endte jo i med de der 50, 100 og hele turen. Hvordan kom det sådan i stand? Jamen der går jo organisationsarbejdet i gang, ikke? Og det er det, jeg synes, det er stærkt motiverende. Det er jo at organisere at få ting til at fungere og få os i arbejdsgruppen til at fungere sammen. Og lige hurtigt begyndte vi at sige, hvad er det for opgaver, vi skal have styr på? Og så delegerede vi simpelthen opgaverne ud, og så tog hver mand i arbejdsgruppen sådan set ansvar for de opgaver. Og hver gang vi mødtes, så tog vi sådan og evaluerede, hvor langt er vi nået, og hvis man havde spørgsmål og var i tvivl, ja, så brugte vi hinanden til ligesom at få de ting klaret af. Ja. Så det er i virkeligheden en god organisering og en god forberedelse, der er den halve hemmelighed. Ja. Fordi i og med, at man havde delt op, så man cyklede i 3 grupper, gjorde vel også, skal vi sige, planlægningen lidt mere kompliceret? Ja, planlægningen var lidt mere kompliceret, men jeg vil sige, at gennemførelsen var stærkt kompliceret, fordi du giver den jo tredimensionel problemstilling, for du skal jo have 3 forskellige teams, som kører med 3 forskellige udgangspunkter, både i fysisk form og i motionstilstand og udstyr, så det gjorde det meget kompliceret. Så det er jo 10 gange nemmere at samle 25 sammen, som kører mellem 2 biler, og så kører på samme cykler derned. Men der har vi valgt den anden model, og vi... Så jeg tror personligt på, at det er en af styrkerne ved konceptet her, det er, at der kommer jo mange forskelligheder ind. Havde det været 25 cykelnørder, så havde vi siddet og snakket cykler hver aften. Det gjorde vi ikke her. Der var en menneskelig sådan, stemning, der var en dialog og energi i lokalet. Alle fik talt med hinanden, både når de kørte på cykel og når de sad om aftenen og kom frem til hotellerne. Ja. Så den der mangfoldighed, det er en af hemmelighederne bag succesen, tror jeg, det er, at der var så mange forskellige typer med.